Altså, jeg var bare nervøs for, at det skulle gå godt. Kom så! Vi var på workshop i Ringsted. Vi var rigtig spændte, da vi skulle til workshop. Meget sådan spændte og lidt nervøse også. Ja. Dejlige akkorder. Altså, vores coach, det var Jos, og han var rigtig sød. Der er jo det der stykke der, som hedder na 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 na. Det skal vi simpelthen have alle folk med på. Vi er gode venner, det gik. Kom så! Så I lige har lidt tid til at nå at synge na na. Vi prøver det igen? Ja. Yeah. Han sådan gav os nogle sådan tips, og sådan, vi spillede og sang også i sådan, andre toner med instrumenter og sådan noget. Vi var gode venner, det gik aldrig galt. Altså, jeg var bare nervøs for, at det skulle gå godt. Jeg var også bare sådan nervøs for det hele, tror jeg. Der var ikke rigtig nogen grund på en måde. Jeg var bare sådan spændt og nervøs. Dejlige piger. Skide godt. Efter workshoppen, da jeg kom hjem, så var jeg sådan... Jeg var en lille smule på en eller anden måde ked af, at jeg kom hjem fra workshoppen. Jeg var sådan lidt sådan, lidt ligesom Alina. Altså, det var sådan lidt ærgerligt, at dagen den allerede var slut, fordi det havde bare været så sjovt.